Niklas, I er fire U19-spillere, der er med hernede på træningslejr for første gang. Hvordan har du oplevet det hidtil? Det har været super fedt. Det er et stort skulderklap, både for mig og de tre andre at være med her. Du kom til klubben i sommer fra Silkeborg og har spillet U19-liga, I spillet Youth League, U19-landshold. Det har været lidt af et efterår. Hvordan vil du sådan selv beskrive det første halvår i klubben? Det har været fedt. Det har været fedt at prøve noget nyt, og det var det, jeg kommer til for. Det var for eksempel at spille sådan nogle store turneringer som Youth League. Og, ja. Hvad gør I egentlig for sådan at matche dem på det, de nu har brug for i deres udvikling? Vi prøver selvfølgelig hele tiden at flette det ind så godt det kan i forhold til det fysiske, og samtidig, som du selv siger, stimulere dem lidt rent teknisk og taktisk, som vi nu kan, i forhold til, at vi er stadig i flere dage, og at fokus hos os ligger selvfølgelig på vores hold og på vores spillere, og gør dem klar til de træningskampe, vi har, til at vi står snor lige til, når Europa og Superligaen begynder. Men derudover vil vi selvfølgelig gerne tage hensyn til de stykker, vi er med nede fra skolen af, som er nogle af de absolut bedste, vi har råd over. Og derfor vil vi selvfølgelig gøre alt, hvad vi kan for at stimulere den på bedste vis. Og det kan være sådan, som vi så i går, en ekstra session på banen, hvor vi har mulighed for at gå lidt mere i dybden og detaljen med den enkelte, og prøve at give ham lidt ekstra opmærksomhed i sådan en træning. Du måske lige noget ekstra forberedelse hjemme hernede, og bliver alligevel matchet på et lidt højere niveau. Ja, det skulle vi gerne jo, at det er noget højere niveau her, så det er bare med til at presse os og gøre os bedre, så det er helt perfekt.